I forrige afsnit så vi meget stærke reaktioner fra flere af skolens ansatte, da de blev spurgt om deres kendskab til Mastos. Stemningen var akavet, og ingen ønskede rigtigt at deltage. Der er noget, der bliver holdt skjult. I al hemmelighed lykkedes det at få en af de nye lærere på Ikast-Brande Gymnasium til at bryde tavsheden. Mastos, altså i min verden, så er han jo en, som jeg måske altid har set en lille smule op til. En fyr, som ligesom har været med til at skabe den, jeg er som individ, ikke? Altså det er gennem ham, jeg har lært mange af de ting, som jeg den dag går og smykker mig med. I et forsøg på at komme på rette spor i mysteriet, satte vi os for at se nærmere på teksten til sangen om Mastos. Men vi forstod ingenting. Gemmer der sig information om Mastos i denne tekst? Måske er det bag dette kodede sprogbrug, at hemmeligheden ligger begravet. Vi bad en dansk lærer dykke ned i teksten, i håb om at komme nærmere dette spørgsmål. For eksempel er lyng jo klassisk faldersymbol inden for dansk litteratur, og at Mastos har et forhold til sin mor, og derved et Ødipus-kompleks, som vil gøre Freud jaloux, ser vi allerede her i teksten. Men uden at komme situationen meget nærmere. Det er tydeligt, at Mastos har sat sit præg på undervisningen på Ikast-Brande Gymnasium. Ja, annex er der en, der vil gennemgå beviset for Mastos store sætning. Er der ligefrem en frygt for Mastos på stedet? Hvem er Mastos? Der er stadigvæk noget, der bliver holdt skjult.